Disney Junior præsenterer et magisk øjeblik med hvalpevenner. Bob er løbet tør for is, så Bingo og Rolly tager afsted for at få fat i noget fra det koldeste sted på jorden. Men hvad laver I to vovser hernede på bunden af jorden? Vi er på en mission. Vi skal finde is. Jamen så taler I med den rette pingvin. Jeg kan finde jer den bedste is, der findes. Vil du gøre det for os? Ja da. Jeg skal bare have jer til at holde øje med noget for mig, indtil jeg er tilbage. For så er min lille baby skal lige til at knække for det her æg, som skal holdes væk fra isen, indtil det knækker. Hvor blev her pingvin af? Tja, han sagde, at han ville finde os den bedste is, så det er han nok ud for at gøre. Og han bad os om at holde øje med det der, mens han var væk. Jamen, sagde han ikke, at det der skulle holdes væk fra isen? Jep, så lad os sørge for at gøre det. Sådan, væk fra isen og dejlig varm. Gid, det var os, der var dejlig varme. Jamen, så lad os se, hvad der ellers er i kassen. Jeg vil have en rød en. Jeg kan lide blå. Nu har jeg det varmt. Og jeg har det varmt og dejligt. Skulle vi ikke holde øje med det æg, indtil herre pingvin finder den is, han gik ud efter? Det glider ind i hulen der. Så gør vi også det. Jeg synes ikke, at herre pingvins æg var knækket, da vi fulgte efter det herind. Det er fordi, det ikke var det. Der er noget under den hat. Ægget må være klækket, så pingvinungen hoppede ud. Vi må ud og finde hendes far, så vi kan vise ham sin nye datter. Ja, og vi kan se, om han har fundet Bobs is. Kom så. Jamen, se, hvem der er lige her. Herre pingvin! Jeg fandt den is, I var ude efter. Har I mit æg? Vi har noget, der er endnu bedre. Se lige en gang, det er min lille pige. Og I to drenge, hold rigtig godt øje med mit æg og passet på min lille pige, mens jeg var ude for at finde jeres is. Tak. Hvis du vil vise os, hvor det er, så tager vi det med hjem til Bob og hans iste. Værsgo, tag alt det, I vil have. Hvordan var der på bunden af jorden? Koldt, iset, det hjælper Valde. Fandt I den is, Bob skal bruge til sin iste? Den bedste, der findes. Her. God idé, Hissy. Fyld det op. Vent lige lidt. Er der is i glasset? Det er jo perfekt, den iste, jeg har haft lyst til hele dagen. Det kommer til at smage så godt. Udover at finde is til Bob, fandt Bingo og Rolly også nogle nye venner på Sydpolen. Bliv lige her for endnu et magisk øjeblik, og du kan se hvalpevenner på Disney Junior.